Vi er jo i gang i sandsynlighed nu her, og der har vi snakket lidt om sådan sandsynlighedsfelter og hvordan man finder forskellige kombinationsmuligheder. Vi snakker lidt om det der med at gange ting sammen til det der. Nu går vi lidt mere dybt i det her med både kombinationer, men også permutationer. Og de starter med at sige lidt om, hvad en mængde er. Og en mængde, det er bare, hvis man har nogle forskellige elementer. Det kan typisk være tal, når det er matematik. Han vil bruge lidt bogstaverne til at illustrere forskellige elementer i den mængde der. Så skriver man dem sådan nogle. Så nogle lidt mærkelige klammer. Nogle gange kalder de dem for Tuborg-klammer. Men det betyder bare, at det er en mængde, hvor A, B og C og D indgår. Det kunne også være nogle tal. 5 og 7 og 11 og 23. Eller der kunne også være 17 tal, eller uendelig mange tal, eller 3 tal. En mængde, det er bare en eller anden pose, hvor der er nogle ting i. Og så kan man tage ting ud af den der mængde der. Man kan tage for eksempel bare A ud. Så får man sådan en delmængde, en lille mængde, der består kun af A. Eller man kunne tage A og B ud. Så får man en delmængde, der består af den. Så det er bare en samling af elementer og ting. Så kan man kombinere på forskellige måder. Så hvis jeg har A, B og C og D, og jeg gerne vil prøve at kombinere her. Så i det her eksempel her, så siger de, at vi tager to elementer ud af mængden. Og hvad kan vi så? Vi kunne tage A ud, og så kunne vi tage B ud. Vi kunne tage A ud, vi kunne tage C ud. Vi kunne tage A ud og D ud, for eksempel. Rækkefølgen her betyder ikke noget, som der står A og B, eller der står B og A lidt sammen. Det er bare en pose, hvor A og B ligger i. Der er ingen forskel på det. Så hvis jeg har taget A og B, så har jeg sådan set også taget B af. Så jeg har nu kigget på den situation, hvor det lige præcis er A og B, jeg tager ud af min pose. Så kunne jeg tage A og C, jeg kunne tage A og D. Jeg kunne også tage B og C, hvis jeg havde lyst til det. Eller jeg kunne tage B og D. Eller jeg kunne tage C og D. Så det er de forskellige muligheder, jeg har, hvis jeg gerne vil tage to elementer ud af mængden, og jeg har fire elementer i alt. Ikke? Er I med på det her? Mm. Og hvis jeg nu havde haft fem elementer, så var der nogle flere muligheder. Ikke? Eller hvis jeg vil have tage tre ting ud, så var der også mange flere muligheder. Så man kan lave masser af muligheder her. Der er mange forskellige kombinationer, selvfølgelig. Det her, det skriver man med K og kombination, og så angiver man, hvor mange har vi i vores mængde. Her var der fire elementer, og jeg vil gerne tage to ud. Så skriver man K, 4,2. Jeg tager altså, på hvor mange måder kan jeg kombinere to ud af de fire der. Det er det der konceptet her. Hvis man skal gøre det lidt mere generelt, så kan man skrive N, R. Hvor N er altså, hvor mange vi har, og R det er, hvor mange jeg tager. Det er sådan generelt. Så. Det er kombinationer. Kombinationer, der er rækkefølgen ligegyldigt. Så kan man også have permutationer. Og permutationer. Og der er lidt lys på der fra solen, men jeg ser, om det ikke lige går. En permutation. Det er en rækkefølge. Der er rækkefølgen altså ikke ligegyldigt. Det var ligesom det, vi kiggede på sidste gang, hvor man skulle sætte var det fire personer op i rækkefølge. Eller I lavede en opgave med et flag, det belgiske flag, og så skulle I sætte nogle forskellige farver på. Ikke? Kan I huske det der? Så nu bliver rækkefølgen vigtig lige pludselig. Jeg lige fortæller med nogle eksempler her. Vi siger, hvis vi nu tog vores mængde fra før, A, B, C, D, når vi skal have rækkefølgen med, så er A, B og B, A, det er jo to forskellige ting. Så der, hvor det bare var en delmængde med A og B, der var bare et A og B nede på sig, der kan det altså nu være den rækkefølge, der hedder A, B, eller det kan være den rækkefølge, der hedder B, A. Så der bliver lige pludselig flere permutationer her. Så jeg kan skrive A, B, men jeg kan også skrive B, A. Så hver gang jeg tog to elementer ud og lavede en delmængde af dem, så har jeg faktisk to muligheder her. Fordi den anden, den der hedder A, C, der kunne jeg også lave C af i stedet. Og det er to forskellige permutationer. Det er to forskellige rækkefølger. Så i den her situation, så når det er permutationer, så skriver man P i stedet for K. Det er stadigvæk det samme, hvor mange har jeg, og hvor mange piller jeg ud.
Men her har jeg, fordi at hver af dem derovre, de kan stå på to måder, så har jeg sådan et dobbelt. Og tidligere der havde jeg 6. Så nu har jeg 12 i stedet. Så kombinationer, det er bare, hvor mange muligheder er der, hvor rækkefølgerne er ligegyldige. Permutationer, det er, hvor mange rækkefølger kan jeg lave. På hvor mange måder kan jeg sætte dem under rækkefølgerne. Så det skriver jeg her. Det er sådan en lille definition. En kombination, så skriver de en delmængde af en mængde. Det betyder bare, at jeg har taget nogen ud, og så har jeg lavet sådan en lille delmængde herovre. Større eller mindre delmængde. Alt det der, det er delmængde. Og permutation, det er så en bestemt rækkefølge af de der forskellige mængder. Så laver vi sådan et eksempel. Nu har vi en gruppe på 7 personer, vi vil gerne have 3 ud. Og de skal stå i en bestemt rækkefølge. Og det her, det svarer fuldstændig til det, jeg har lavet tidligere. Så på den første plads, der var 7 personer, der kan stå 7. Eller der har 7 muligheder. Og for hver af de 7, så har jeg så 6 tilbage til at udfylde den anden plads, og for hver af dem, så har jeg 5 tilbage. Kan I huske, jeg lavede det her? Så det er nemt. Så når jeg skal finde permutationer, rækkefølger, så laver jeg bare det der nummer der, hvis det var i det her tilfælde eksempel, hvor jeg havde. Jeg har 7 elementer, jeg skal have 3 i rækkefølge, så siger jeg bare, at der var 7 gange 6 gange 5. Så kan jeg bare finde ud af, hvor mange muligheder der er her. Så det er nemt, og det er permutation, og så er det præcis det, som jeg har gjort tidligere. Og det regner vi så ud til at være 10. Når det er kombinationer, så kan det blive lidt mere komplekst. Fordi I kan se herovre, det vi lavede her. Jeg har 4 elementer, og jeg skal pille 2 ud, så skal jeg prøve at se, hvor er de der kombinationsmuligheder. Hvis jeg bare skulle pille 3 ud af de 4, så er der mange flere. Og hvis jeg havde haft 16 elementer der, så er det været helt uoverskueligt at finde ud af, hvor mange muligheder der var, hvis jeg skulle pille 8 ud. Det er jo helt vildt. Men heldigvis, så kan vi gøre noget andet. Så det, de siger her, det er, hvis jeg nu tager mit eksempel her med, jeg har 7 elementer, og jeg gerne vil finde 3. Så kan vi sige, det her det var nogle specifikke rækkefølger. Før der fandt vi ud af, at hvis jeg havde specifikke rækkefølger, så ville der være flere muligheder her, end der ville være herovre. Der var 6 herovre, men her var 12. Og det er jo fordi, at hver kombination A og B, den tæller som 2 herovre. I det her tilfælde her, der fandt jeg ud af, at hvis jeg vil stille dem op i en bestemt rækkefølge, så havde jeg 2 muligheder. Det er, når jeg tager 3 elementer ud. Ikke? Når jeg tager 3 elementer ud, så betyder det også, at A og B, og C for eksempel, eller A, C, B, eller B, A, C, er det de muligheder, vi har? Nej, vi har mange flere. A, B, C, A, C, B, B, A, C, B, C, A, og C, A, B og C, B, A. Så vi har alle de her forskellige muligheder her. Det er de forskellige måder, vi kan sætte 3 A, B, C, 3 elementer op i rækkefølge. Alle de her, hvis det var kombinationer, så ville det bare svare til den delmængde, der hedder A, B, C. Fordi det her rækkefølge er ligegyldig. Så alle dem der, de svarer til sådan her. Så ligesom før, der havde jeg altså en delmængde på 2 elementer, det giver mig 2 forskellige muligheder for at lave rækkefølge. En delmængde på 3 elementer, det giver mig 6 forskellige muligheder for at lave rækkefølge. Og det er fordi, at det man gør, det er, at man siger, at på den første plads, der har vi 3 muligheder, på den næste plads har jeg 2, og så har jeg 1 til sidst. Så det jeg har her, det er 3 gange 2 gange 1 forskellige muligheder, og det kan I måske huske, det er også det, der hedder 3 fakultet. Kan I huske det? Fakultetstegnet betyder bare, hvis det er 3 fakultet, 3, 2, 1. Hvis det er 7 fakultet, 7 gange 6 gange 5 gange 4 gange 3 gange 2 gange. Kan du huske det? Så det betyder altså, at jeg havde de her 210 måder at stille 3 elementer ud af de 7 i rækkefølge. Men hver gang jeg skal have, hvis jeg skal have en mængde i stedet for, så skal jeg altså have 6 af dem derfra, de bliver til 1.
Og de seks andre bliver til en, og de seks andre bliver til en, og de seks andre bliver til en. Så det vil sige, hvis jeg tager det der tal der, og så dividerer det med 6, 3 gange 2, det er 6 gange 1, det er 6. Hvis jeg dividerer det med 6, så får jeg antallet af kombinationsmuligheder. Så hvis jeg finder antallet af kombinationer her, så tager jeg antallet permutationer, som jeg har fundet ud af, og så dividerer jeg i det tilfælde med 6. Så kan jeg finde ud af, hvor mange der er. Og helt generelt så gælder det en lille formel, som jeg skriver herovre. At hvis jeg gerne vil, hvis jeg gerne vil finde antallet af kombinationsmuligheder, hvor jeg tager r ud af en mængde på n, så kan jeg gøre det ved at finde antallet af permutationer. Det var det jeg fandt her. På hvor mange måder kan jeg sætte op i rækkefølge? Og så kan jeg dividere med, hvor mange af de der rækkefølger, der går på en delmængde. Og måden at finde mig det på, det er ved at sige, hvis der var 3, så var det 3 gange 2 gange 1. Hvis der var 7, så var det 7 gange 6 gange 5 gange 4 gange 3. Hvis der er r, så er det r fakultet, altså r gange r minus 1 gange r minus 2. Hvis der var 3, var det 3 fakultet. Hvis der var 7, var det 7 fakultet. Så det der, det er sådan den generelle formel. Hvis jeg vil finde kombinationer. Så permutationer, rækkefølger, det er ikke så svært. Der tager man bare gangetallet. Hvor mange er der? Ganger det med en lavere, ganger det med en lavere, så har man det. Indtil man har nok til at fylde sin rækkefølge ud. Hvis det er kombinationer, så skal man lige dele der med. Man kan også lave en anden variant af den samme formel der. Fordi man kan... Herover, kan man også, det jeg har sagt her, det kan man også skrive på en anden måde. Antal kombinationsmuligheder, de der 210 der, dem fandt vi ved at sige 7 gange 6 gange 5. Jeg skriver det lige her. Så antal kombinationsmuligheder, det var 7 gange 6 gange 5. Fordi at jeg skulle tage 3 ud, og jeg havde 7. Ikke? 7 på første plads, så havde 6 på anden plads og 5 på tredje plads. Så 7 gange 6 gange 5. Og nedenunder så fandt jeg ud af, at det jeg skulle dividere med, det var fakulteten for det tal, der står der. Altså 3 fakultet. Og det de gør i deres eksempel her, så skriver de, hernede der skulle jeg have det der 6 tal der, det er 3 fakultet. Så det er 3 gange 2 gange 1. Og de skriver så, fordi det viser sig at være smart lige lidt, 1 gange 2 gange 3 i stedet. Så den udregning, der står der, det er sådan set... den samme, som der står her. Her har jeg bare sat tallene ind, i stedet for kun resultatet. Så siger de, når jeg har en bryg, så kan jeg godt forlænge bryg. Og forlænge bryg, det betyder, at jeg ganger med det samme tal både der og der. Så hvis jeg nu havde en bryg, der hed en halv. Hvis jeg så ganger med 3, både i tæller og i lever, så står der 1 gange 3, det er 3, og 2 gange 3, det er 6. Så en halv og 3 siger, at det er levet sammen. 3 ud af 6, det er også halvdelen. Så hver gang jeg har en brøk, hvis jeg ganger med det samme tal, både ovenover og nedunder, så ændrer jeg ikke på værdien. Så ændrer jeg bare på, altså den samlede værdi af brøk, så ændrer jeg bare på, hvilken tal der står der. Nogle af jer kender måske brøk andre eller andre, jeg kan ikke huske det, men det kalder man at forlænge brøk. Man må altid gange med det samme brøk, øverst og nederst. Og det må jeg også gøre her. Så det jeg vælger at gøre nu, det er, at jeg prøver at gange med noget, det viser sig at være smart. Jeg ganger med det de gør herovre. Jeg ganger med 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og hvis jeg også ganger med 4 gange, 3 gange, 2 gange, 1 hernede, så har jeg bare ganget med det samme begge steder. Det må jeg jo gerne. Så det der står her, det er 7 gange 6 gange 5 gange 4 gange 3 gange 2 gange 1. Det er sin 7 fakultet. Og det der står hernede, det er 1 gange 2 gange 3. Det var 3 fakultet. Og hernede der står så 1 gange 2 gange 3 gange 4. Det var 4 fakultet. Man kan også gøre det sådan der. Og det man så får frem, det er, at jeg skal tage fakulteten af det antal, der var. Altså alene. Den fakultet, der står her. Og hernede, der skal jeg tage fakulteten først af det antal, jeg vil pille ud. Og så er det også sådan, at det her,
Det var så det andet tal, der var tilbage. Så jeg havde de her til at starte på. Der var 7 i alt, og så skulle jeg tage 3 ud. 7, og så skulle jeg tage 3 ud, så der stod 7, 6, 5. Og så gangede jeg med resten. Så det, jeg har ganget med, de 4 her, det er fordi, der præcis er 4 i forskel her. Hvis der har været 5 i forskel, så er jeg ganget op til 5. Så det, der kommer til at stå hernede, det er n minus r, altså forskellen på de to der. Og så tager jeg fakulteten af det. Så det er en anden måde at opskrive, altså det er en anden formel, men det er det samme regnet ud. Det er det, der står her. Hvis I synes, det her er mærkeligt, så skal I bare, I skal altid finde ud af, hvad n er, det er, hvor mange jeg har i alt, og r, det er, hvor mange jeg piller ud. Hvis I kan de to ting, så kan I bare putte ind i formen. Fordelen med den her formel er, at der skal man ikke kunne huske, hvordan man finder permutationer. Der putter man bare ind. Tal ind der, tal ind der, tal ind der, tal ind der. Og så taster man ind på sin lommeregner. Mange lommeregner, de har sådan en fakultetstast. Og så kommer tallet bare fra.